Velkommen til Jysk Campingforsikring, og tak fordi I har lejet vores Corrado A464 5. Jeg vil gennemgå bilen udvendigt sammen med jer. Til bilen er der et nøglesæt, den store her med fjernbetjening på, som er til bilen og tændingen og til dieseltanken. Så er der den lidt mindre her, som er til at åbne gaskasse, garage og så videre på bordelen. Bemærk lige, når vi nu lige har døren åben her, at håndbremsen den sidder på ydersiden. Det første vi kommer til her, det er diesel- og AdBlue-tanken. Begge dele er fyldt op, når man får bilen herfra. Dieseltanken den skal være fuld, når man kommer retur med bilen. AdBlue behøver man ikke at fylde op, inden man returnerer bilen, men er man på en lang tur og har behov for påfyldning undervejs, så er det altså her, det foregår. Henne i dørlommen her, der ligger et håndtag til spildevandstanken, som man sætter på hernede, og så åbner man ved at dreje en kvart omgang bagud, lukker igen, håndtaget af, og så tilbage til døren. Så har vi gaskassen her, som man åbner op her. Så har man mulighed for, hvis man skal have en flaske helt ud og åbne ned her. Og ellers, hvis man så bare skal skifte fra den ene flaske til den anden, så flytter man blot regulatoren, som man eventuelt kender fra en gasgrill her, fra den ene flaske og over på den anden. Så har vi vandpåfyldning til ren vand. Til dog ikke drikkevand, der anbefaler man, at man har en flaske inde i køleskabet, men til at gå i bad i og til vandhænderne, til at koge kartofler, lave kaffe osv. Så er der toilet her. Tryk begge knapper ind. Åbn op her. For at tage toiletkassen ud, så skal man lige have fat i det blå håndtag nede under bunden her. Trækker man kassen ud, drejer hætten ud her, skruer proppen af. Mens man så tømmer, så holder man lige luftknappen bagpå nede her. Der hvor man tømmer, der er der typisk en vandslange, så man lige kan fylde et par liter vand tilbage i tanken. Ryst rundt, og så hælde ud en gang til. Lige tilbage til den siger klik, ned med låget her, og så inde i bilen putter man lige en ny toilettabs i. Så har vi garagen her, der kan man tilgå fra begge sider af bilen. Når man sætter nøglen i på de her låse og drejer, så popper den ud. Så drejer nøglen tilbage til udgangspunktet, så er den nemlig nemmere, når man skal låse igen. Herinde er der bord, stole, kiler og så videre. En dunk til at fylde vand på med. Drej rundt og tryk ind her. Bag på bilen her, der har vi et cykelstativ. Der er også bakkamera på bilen. Fra den anden side af her, der har vi den store dør ind til garagen med fuld højde. Og som I kan se, her ligger masser af de ting, man skal bruge. Også strømkabel. Der er også et håndtag til markisen herinde. Markisen den fungerer ved, at man sætter håndtaget op i hjørnet her. Så kører man markisen 1 meter til 1,5 ud fra bilen af. Så sidder benene i fronten på markisen, så folder man dem ned. Og så følger man benene med markisen ud af. På vores YouTube-kanal ligger der en komplet guide til, hvordan man kører markisen helt ud, hvis man gerne vil se lidt mere om det. Her har vi blot i skorstenen til fyret, afgang for køleskab. Og så har vi her tilslutning til 230 volt, og det er kun, når man har 230 volt sat ind i bilen her, at man kan bruge de 230 volt stik, der er inde i bilen. Der er elektrisk trinbræt på bilen. Der sidder en kontakt her inden for døren til at køre det ud og ind med. Skal man på en rigtig lang tur, så har vi en guide på vores YouTube-kanal, der viser lidt om, hvordan man tjekker oliestand og så videre på bilen herhenne.